sætter de kommende uger fokus på alternativ behandling i Nordsjælland. Første besøg er hos healer og læge Marianne Camilla Tiffany Kirkskov i Hillerød, som mener, der er langt mere imellem himmel og jord, end hendes lægekollegaer vil anerkende. Sådan der. Super godt. Så ser vi, hvor vi nu nåede til. Hvad er det typisk folk kommer her for? Jeg er stadigvæk med stort L læge, og på den måde arbejder jeg egentlig med en masse forskellige klienter. Så selvom jeg ikke er inden for det etablerede system, så har jeg en klientskare, som måske meget godt modsvarer dem, som kommer i almen praksis. Det vil sige, at jeg har både børn og unge, og jeg har voksne, og jeg har gamle, og den ældste har været over 80 og sådan noget. Så jeg har mange aldersgrupper, jeg har dem alle sammen. Og folk kommer også med mange forskellige ting. De kommer både med sjælelige problemer, men de kommer også med fysiske problemer, kroniske tilstande. Og så især har jeg også en masse følsomme børn og unge, og også følsomme voksne, som har brug for at blive set på de der lidt mere subtile niveauer, hvis man kan sige det sådan, eller lidt mere sådan på de finere planer, både følelsesmæssigt og energimæssigt. Og hvad gør du så med dem? Hvad har du i din værktøjskasse? Altså, jeg har min grundsten er blevet til healing, som har udviklet sig igennem årene, hvor at der grundlæggende set kommer en hel masse, hvad skal man sige, kærlig energi til stede, som hjælper med healingen. Og derudover så har jeg kinesiologien, som er det med muskeltest, og så har jeg en energimedicinsk scanning, en næscanning, som jeg anvender, som er med til at sige noget om, hvad det er, der er brug for at hjælpe i folks energisystem. Og så har jeg også sådan en spirituel vejledning, som jeg bruger til at hjælpe folk der, hvor de har brug for det. Men under et vil jeg sige, at alle metoderne sådan set er noget, jeg vil kalde for energimedicin eller vibrationsmedicin, og som i min optik helt klart vil være, hvad skal vi sige, fremtidens medicin. I hvert fald, hvis du spørger mig. Kan du forklare lidt mere om, hvordan healing egentlig virker? Altså, den healing, som jeg laver, er en, der er baseret på grundlæggende set at hjælpe den, der ligger på briksen med i virkeligheden at åbne for, at deres egne kærlige energier, deres egne helende energier kan få lov til at åbne sig og fylde mere, blive stærkere, så igen for at folk i virkeligheden kan komme i en tilstand, så de kan helbrede sig selv. Hvordan bliver man åbnet? Det er noget, som er forskelligt fra gang til gang, fordi det, som jeg gør, er, at jeg sanser hver enkelt person, som ligger på min briks. Der sanser jeg energisystemet, jeg sanser, hvor det er, der er behov for at få lavet åbninger osv. Så jeg lader mig i virkeligheden guide 100% af den, som ligger på briksen, og den energi, der er, den energistruktur, der er, og så får jeg ligesom at vide, hvad det er, jeg skal gøre for at åbne, om det er et energicenter, eller om det er omkring et organ, eller om det er omkring sådan noget andet. Og det er noget, der har udviklet sig efterhånden, så det er helt individuelt, hvordan det vil være. Så det er noget, der foregår mellem dig og klienten, og ikke mellem dig og Gud? Det foregår imellem mig og klienten, det der handler om, hvad vi laver, men det der handler om at få tingene til at ske, eller det der handler om ligesom benzinen på bilen, for at den kan køre, der kan man godt sige, at der er en hel masse forskellige universelle, kærlige energier, som jeg er vant til at arbejde med, som så kommer til stede, og som så på den måde hjælper med at hele, hvad der nu er at hele. Så jo, det er et samspil imellem mig og klienten, men i høj grad også med, hvad skal vi sige, universet, det guddommelige, essensen, det højeste, eller hvad man nu end vælger at kalde det. Er det muligt at kombinere det alternativ, eller hvordan er det muligt at kombinere det alternativ med den almene medicin? Altså, det er jo et stort spørgsmål, og det er et svært spørgsmål, og jeg vil sige, for mit eget vedkommende har jeg jo så valgt nu at være 100% uden for det etablerede system, fordi jeg ikke har fundet, at jeg kunne bruge den måde at arbejde på, at det var muligt inden for det etablerede system.
Men der kan godt være andre steder eller andre muligheder for på sin vis at skabe en form for forbindelse, men det er svært, som systemet er nu, at have, det der handler om alternative terapiformer inden for det etablerede system. Men dog er det jo sådan, at der er mange læger, der har taget akupunktur ind, hvilket jo også er en alternativ terapiform, og det kan jo så godt lade sig gøre i en vis udstrækning, i hvert fald i almen praksis. Men derudover så er der ikke så mange kontaktflader. Vi har det etablerede system, men det her har vi i mindre udstrækning, og derfor er det så vigtigt, at der kommer fokus på her, fordi der er rigtig mange muligheder, der er rigtig mange mennesker, der faktisk får det bedre, både via det, jeg laver, men også via det, som mange andre komplementære og alternative terapeuter laver. Så på den måde er der virkelig et helt område, som trænger til at blive set mere. Medicin kan jo give bivirkninger, og sådan det er altså sjældent. I hvert fald i den verden, jeg har været i, så har jeg stort set ikke rigtig hørt om nogen, der det sted er blevet skadet af alternativ behandling. Og det er jo klart, det er jo en vigtig faktor, om det ligesom er sikkert at anvende, og det skal være på plads. Og det vil jeg sige, at det er noget af det, som jeg vil sige, at der er mindre risiko ved det. Du laver noget, der hedder kanalisering. Hvad går det ud på? Kanalisering, det er det, som jeg egentlig med almindelige ord vil kalde for spirituel vejledning. Og spirituel vejledning og kanalisering er, hvis man skal sådan give en definition, så er det at jeg så er en form for, hvad skal vi kalde det, radiomodtager for højere åndelige energier, kærlige energier, som har et budskab til den, som sidder over for mig. Og det er klart, at den proces er jo selvfølgelig afhængig af radioen, det vil sige mig, og afhængig af budskabet og afhængig af den, som modtager det. Så det vil sige, at selvfølgelig vil beskederne også være farvet af radioen, af den måde, jeg nu er konstrueret på. Så det er klart, men grundlæggende set, så handler det om universelle energier, som kommer igennem mig, og så til den, som sidder overfor mig. Så i praksis, så betyder det, at man sidder over for hinanden, og så går vi i gang, og så spørger jeg, hvad det er for nogle energier, der har noget kærligt at bringe til vedkommende, og så kommer der sådan så kommer der noget mundtligt ud af det. Men der kommer også i høj grad, det er min erfaring, der kommer i høj grad også ofte, i hvert fald hos mig, kommer der ofte energier samtidigt, sådan lidt imellem linjerne, så kommer der sådan noget healing også til folk, som de så modtager undervejs. Og hvem er det, der sender budskaberne til dig? Det kan være mange forskellige entiteter, som jeg vil kalde det, men enheder eller sådan. Men jeg har altså nogle grundregler her i min butik, og det er mig, der bestemmer dem. Der er ikke nogen, hverken højere eller lavere, der har lov at definere det. Det gør jeg, og det er, at lige meget hvad der kommer, at det må være kærligt, fordi jeg tillader ikke andet. Så det vil sige, det er altid kærlige energier, og nogle gange er det så, præsenterer det, den her kærlige energi sig så som åndelige mestre, og nogle gange som naturenergier, nogle gange som energier, som er forbundet til stjernerne osv. Så det er alle mulige forskellige former, men for mig er det vigtigste i virkeligheden indholdet, og ikke de her fantastisk fine navne, som nogle gange kommer, som er fantastiske, men som ikke er ligesom det handler om. Det handler om den energi, der kommer igennem, og det budskab, der kommer igennem, for det er det, folk kan bruge til noget. Okay. Og hvad får folk ud af sådan en kanalisering? Det er meget forskelligt, men ofte er det, jeg får at vide, at de føler, at de får ret. Altså på en eller anden måde, at det, de har gået og tænkt, og ikke turde tænke om dem selv, at det så alligevel er rigtigt nok. Folk kan måske godt gå og have i virkeligheden nogle kærlige tanker om sig selv, men som har konkurrence fra en hel masse negative forestillinger, sådan at det aldrig rigtig trænger igennem. Og jeg ofte ved de her budskaber ligesom supportere alt det kærlige, der er inde i en, sådan at man bedre selv kan se det og opdage det igen. Så folk føler sig bekræftet på dybt plan i, hvem de i virkeligheden er. Kræver det, at man tror på for eksempel healing, før det virker? Nej,
Og ja, altså på en måde behøver man ikke at tro på det. Man kan godt være meget, meget skeptisk på et eller andet plan, men have et dybt ønske om, at det kan virke, eller have en eller anden form for åbenhed alligevel, som gør sig gældende, sådan at man kan blive overrasket over, hvad der i virkeligheden kan lade sig gøre, selvom at der har været en skepsis eller en slags, det tror jeg ikke, jeg kan tro på, eller det ved jeg ikke, men så det vigtigste er i virkeligheden, at man egentlig har lyst, og at man er, hvad kan man sige, er interesseret i at udfordre sin skepsis, hvis det er den, man kommer med. Jamen grundlæggende set, så er alle mennesker på et eller andet plan forbundet til noget højere. Men det er bare forskelligt, hvor meget at vi hver især registrerer det, og hvor meget vi hver især er bevidste om det, bruger det, tror på det og sådan. Så på en måde er vi alle sammen ens. Altså, vi er alle sammen forbundet til noget større. Og så kan der være nogen, der er uenige med mig. Det er også fint, det må de gerne. Men i mit verdensbillede, så er det i hvert fald sådan, at alle er forbundet. Og det betyder grundlæggende set, at vi alle sammen har potentiale for at være sammen med, smelte sammen med, være i et med en stor form for kærlighed indeni og en fred indeni, som omfatter en selv, men også alle andre. Så det er det, der er klart er potentialet, og det er det, der egentlig er, når alt andet er væk. Det vil sige, når alle vores fordomme er væk, når alle vores gamle tanker og forviklinger og alle mulige ting og sager, der forvirrer os, når det er væk, så er det det, der står tilbage. På den vej, der handler om at gå fra at måske at være ikke så meget i kontakt med det, jeg taler om, til at være i kontakt med det, der er faktisk en periode, eller der vil være tidspunkter, hvor at man faktisk bliver ked af det, at man bliver vred, at man bliver forvirret, at man bliver alle de her ting, mens de bliver, hvad skal vi kalde det, taget sig af eller renset ud. Så det vil sige, at det er et led i hele processen, så det er faktisk ikke sådan, at man bare kan sige, at det er noget værre skidt, hvis man er ked af det, eller forvirret, eller alle de her ting. Fordi det kan være et led i det, der handler om at skille sig af med de gamle ting, sådan så man faktisk kan begynde at mærke det her indeni med freden. Hvad tror du, at den etablerede lægevidenskab mangler at erkende, før at alternative behandlinger som healing kan få et indpas? Jeg tror, at det er en meget, hvad kan man sige, lægevidenskaben, eller det etablerede, eller lægestanden, eller sådan noget, eller det offentlige lægesystem, det er nogle meget store mekanismer, som er meget langsomme som helhed. Altså, så det vil sige, at for de her store mekanismer at ændre sig, der kræver enorme mængder af omvæltning for, at sådan noget som healing kan komme ind. Men når det så er sagt, så tror jeg, at det handler rigtig meget om at få et fælles sprog. Fordi ordet healing er ligesom helt uden for lægebogen. Så det er ligesom, at alle læger, og som ikke i forvejen interesserer sig for det, vil være lidt på bare bund i forhold til at relatere det til noget som helst. Så sproget er vigtigt. Det er vigtigt at finde frem til efterhånden en form for mere fælles sprog. Og der mener jeg, at vi kunne have gavn af at tage lidt mere til efterretning, hvad der findes allerede inden for kvantemekanikken, kvantebiologien, fordi at inden for rammerne af det her felt, som også er sådan lidt langhåret for de fleste mennesker, det kan jeg godt forstå, men inden for det her felt, der findes der faktisk en masse forklaringsmodeller på en eller anden måde i forhold til, hvad det egentlig er, der foregår, når vi snakker om healing og sådan. Så der er en fælles referenceramme, som er mulig at inddrage, og det er det felt, der hedder kvantemekanik og kvantefysik, og fordi det forklarer, inden for det felt, der er der faktisk mulighed for at forklare, hvad det er for nogle ting, der foregår under healing med de her subtile ting. I min oplevelse, så er det, der foregår, i hvert fald når jeg laver healing, det er, at jeg forbinder mig via mit eget energisystem. Der registrerer jeg den anden
persons energisystem. Og det er noget, der foregår på subtile planer. Så det er noget, som er lidt svært sådan helt at forholde sig til, fordi at det vil være noget, som ikke er mærkbart for de fleste. Men jeg vil også sige, at der er rigtig mange af dem, som ligger på briksen, som godt kan mærke, hvad der foregår, og som får fornemmelser i kroppen og mærker varme og kulde og mærker alle mulige ting og sager. Så jeg er absolut ikke den eneste, der mærker de her subtile energier. Der er faktisk flere, end man skulle tro. Kroppen er for mig at se en form for, tempel for sjælen. Så at kroppen er der, hvor, sjælen den bor. Så hvordan sjælen har det, er selvfølgelig afhængig af, hvordan kroppen har det, altså hvordan boligen er. Og hvordan kroppen har det, er også afhængig af, hvordan sjælen den har det, fordi de jo sådan set bor sammen. Men det er sådan grundlæggende set noget med, at sjælen er det, der beliver kroppen. Det er det, der i sidste ende er det liv, som der er i kroppen. Der er mange, der tænker på, at hvis man er syg, så er der nogen, der siger, at det er fordi, du har en eller anden sjælesorg, eller der er noget med sjælen. Kan det passe? Altså, jeg vil sige det sådan, at enhver tilstand i kroppen har en sjælelig side, uanset hvordan vi vender og drejer det. Så derfor vil der i alle kropslige tilstande også være en sjælelig side, som godt kan have brug for at blive løst op for, at blive taget sig af. Hvorvidt den sjælelige side så er hovedårsagen til det kropslige problem, der kan være mange variationer over det. Og nogle gange er det en sjælelig ting, som har brug for virkelig at blive løst, før kroppen kan blive rask. Og nogle gange er det ikke helt så kategorisk. Du har startet et netværk, der hedder Spirituelt Orienterede Læger her i Danmark. Hvad går det ud på? Det er et netværk for læger, som ligesom mig har en opfattelse af, at sind og krop og ånd hænger sammen, også når det handler om sundhed og sygdom, og så i det hele taget også i vores egne liv. Så det er læger, der har sådan en spirituel indstilling til livet og til deres arbejde, og dem har jeg igennem en årrække haft en fornemmelse af, at de fandtes ikke i hovedbetal, men dog alligevel en del af her i Danmark, men at de alle sammen var ligesom sådan små øer rundt uden forbindelse, og jeg havde lyst til at samle dem. Så jeg har lavet et netværk for de her læger, og på nuværende tidspunkt er vi så 44 læger i netværket, og vi mødes så et par gange om året til nogle møder, hvor vi kan være sammen og være i fællesskab, hvilket er helt absurd nyt og fantastisk for de fleste, fordi de ellers har været palle alene i verden, eller palle alene i lægeverden, kan man kalde det. Så det er et fællesskab imellem de her læger. Er det din fornemmelse, at der kommer flere og flere folk, som tror på de her ting nu? Ja, det er der overhovedet ikke nogen tvivl om, at det er den retning, at det går i, at der er flere og flere mennesker, som grundlæggende set interesserer sig for det her. Og det gør de ikke bare for sjov, det gør de, fordi at der er mange, der bliver hjulpet, og de får besked fra venner og bekendte og alle mulige kanaler, og af den vej finder de frem til det, som de synes, de har brug for. Så det er kommet for at blive den her interesse for anderledes måder at behandle sygdom på. Det er helt klart kommet for at blive, og der kommer mere. Jeg vil gerne spå om, at der kommer mere og mere af det i fremtiden, for det er den vej, alle pile peger. Også mere end man måske er i stand til at se på nuværende tidspunkt, men det er ligesom om, der er sådan en stærk strøm igennem mange mennesker, som simpelthen trækker i den retning. Hvad kan man gøre sådan en enkelt person derhjemme, havde jeg sagt, hvis man godt vil have det bedre, eller kontakte den her kærlighed, du taler om? Altså, for det første at prioritere det. Fordi og når jeg siger det, så ved jeg godt, at det er svært. Det ved jeg fra mig selv også. Altså selvom jeg sidder her og siger alle de her ting, så er det også en udfordring for mig selv at prioritere det, der handler om at give sig selv noget tid til at være, hvad skal vi kalde det, i enrum med sig selv, eller gå en tur i skoven, eller på en eller anden måde at mærke, hvad der end måtte være derinde, uanset om man mærker det som fred i starten, eller om det er kederlighed, eller hvad det end måtte være. Men at give sig tid til det, at prioritere det. Det er det vigtigste, og det behøver ikke at være flere timer hver dag. 5 minutter, som er prioriteret hver dag, er bedre.
en time, som man synes, man skal gøre. At sygdom skulle forsvinde, det tror jeg måske ikke. Og sygdom og ubalance, det er jo ligesom to sider af samme sag. Men det handler heller ikke for mig at se om at undgå ubalance eller undgå sygdom. Det handler om at ture at være den, der bevæger sig i retning af heling. Og nogle gange, det lyder lidt kryptisk, men nogle gange så går en sand helbredelse igennem nogle symptomer, igennem en slags sygdom, for at man kan blive rask.